Aftens 8. kamp er ligeledes en thai-kamp. Den kæmpes i minus 81 kilo. Det er en C-klasse kamp, og den er berammet til 3 gange 2 minutter. I det blå hjørne fra Malmø Muay Thai i Malmø. Han har en både og rundklæde diverse kampsporter, og det her er kun hans anden thai-kamp, han kæmper i aften her hos os i Alvestor. I det blå hjørne, Frederik Touré! Man sidder og surfer på nettet, og man bor i Memphis, Tennessee i USA, så støder man på noget, der hedder Mikenta. Det gjorde vores ven i det røde hjørne. Han er så i dag landet for et par dage siden og trænet lidt sammen med Brian, og kunne egentlig godt tænke sig at prøve en thai-kamp. Det er en mand med mange talenter, og her er han så. Så skal vi give et meget varmt velkommen til i det røde hjørne fra Mikenta, Torian Whitlow! Han heter Fredrik och kallas för Blåkrok. Kom igen, Torke! Jag är nöjd. Hey! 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 Hey!
noget is op i ringen, hvis der er nogen, der lige gider. Og vores orange bluse venner, der går omkring, vi skal lige have noget is op. Så er is, undskyld. Vinder i det blå hjørne fra Malmö Muay Thai.